Søren Bukke, det blev til en 2-0 sejr i dag over Brabrand med et mål fra din side af også. Hvordan synes du selv, det gik i dag? Jeg synes, vi spillede en fin kamp. Jeg fik anden halvleg. Den blev lidt rodet sådan generelt, fordi vi skiftede meget ud, men jeg synes, vi spillede fint, og det var dejligt at få prikket gas ind. For det første, så er vi i en periode nu, der er ekstremt hård for spillerne, både fysisk og mentalt, og jeg synes, vi gennemfører to halvleg med høj koncentration. Vi var bedre positioneret defensivt, end vi var i den første kamp, og havde et, synes jeg, et godt udtryk der, og så skaber vi flere chancer, og der er et par situationer, hvor vi kan være lidt heldigere med afgørelserne, men overalt så er det lige nu en hård periode for spillerne at komme igennem, og det skal de bare stå i. Og det er nu, vi lægger på, og det er hårdt at komme igennem træningerne og kampene med høj koncentration, og trænerne finder på kedelige taktiske træninger og hårde løb og alle de her ting her. Men det er tiden for det nu, og det synes jeg, gruppen tager rigtig godt. Hvad forsøger man at gøre, når der er et kamp, der bliver det rodet, som unge spillere kommer ind? Man kan godt forestille sig, at det bliver måske lidt hektisk. Hvordan oplevede du det? Jeg synes, man forsøger bare at arbejde stenhårdt og prøve at tænke på de ting, som David har sagt inden kampen. Og så prøver man måske også at læne sig lidt op i de mere erfarne spillere. Jeg var så heldig at løbe rundt ved siden af spilmand, som var fantastisk til at guide mig og hjælpe mig. Og ja, så det gør man. Og så lige det her mål, det var faktisk et rigtig godt mål. Prøv lige at tale os igennem det. Jamen, bolden kommer uden for feltet skråt tilbage til mig. Så tager jeg et touch, og så hugger jeg den i lang hjørne. Så det var meget dejligt. Og jer unge spillere, I har fået en god start på 2018. I vinder KMD Cup sammen, men også nogle af de erfarne også, må vi sige. Men når du kommer også ind her for minutter i træningskampen, hvad giver det jer? Jamen, det giver selvtillid. Det er jo utroligt dejligt at få tillid for trænerne, og så komme ind og blive udfordret mod nogle rigtig gode hold. Det er fantastisk. Her i den forrige træningskamp, der var fokus jo for alle mand i spillere at få noget mere konditionelt på. Var det også det samme fokus i dag? Om vi skal bruge tiden nu. Vi har tre kampe nu her. Sørg for, at alle mand får nogle minutter i benene. Men også får nogle minutter i benene, hvor der er nogle klare mål om, hvad vi ønsker at opnå inde på banen i forhold til at både defensivt og offensivt, og hvordan vi ønsker at se ud som hold. Og her i starten, der har vi jo haft fokus på lidt at kunne finde de offensive spilmønstre. Nu holder vi clean sheet i dag. Hvad betyder det i forhold til vores defensive også? Nå, hvis vi har bedre positioner offensivt, så er der, og vi ved, hvor hinanden er, så er det også nemmere for os at lukke af. Og så synes jeg, at vi begge de to elver, vi har ude, forsvarer os godt som en enhed igennem hele kampen. Så det er noget, vi er glade for at se, og noget, vi skal arbejde videre med, for vi skal stadig blive bedre.